Det er hurtigere at gå end at låse. Så fik vi den fjerde rytter klar for omspringning. Ingrid Rose Gassmann, Ingtoftes Meteor, der har vi 4 med dobbelt 0. Det er tiden her, den var 70,26 sekunder. Ingrid Toftes Meteor, hun er anden bedst i dag, faktisk. Men har nu kun én tilbage, inden vi skal ud af omspringning. Hende er underredet fantastisk begge dage. Hun har vundet begge første afdelinger, både første og anden afdeling. Hun kommer her med gammel IT startnummer på 23 år. Maria Barnevits Skov er det, der rider her. Sådan. Det var vandgården. Vi kan have helt let. Nej, det er jo rundt. Ja. Hvad er det? Nej, hvad er det? Videre, videre. Men hun har ikke fundet fejl endnu. Nej. Det er ikke så Yes. det er Maria. Kom med tid. Kom med Maria. Hey. Yes. Yes. Kom nu. Yes! Juhu! Fantastisk. Sådan. Jeg ryster helt. Kæft, det er sejt, mand. Der var du ved at give dine forældre nerver på over ved den der trailer derovre. Sådan, mand. Maria Barnevits Skov, hun holder altså stimen føringen. Ind på en forløbig bronzeplads her til Ingrid Rose Gassmann. 28,10 sekunder. Vi mangler bare en lige nu. Lægger det til guld til Helene Skarbiler i 26,54. Sølv lige nu. Anne-Christine Ries-Olsen. Bronze lige nu. Ingrid Rose Gassmann. Sierra lige nu. Laura Brøn Kjærgaard. Vi mangler en. Hun har været bedst af alle de første 2 dage. Nu skal vi se, om hun kan blive ved med det. Hun kommer altså som sidste rytteromspringning, der afgør det hele selv. Med 1 start, nu er blevet hjertelig velkommen til Maria Barnevits Skov. Kom så, Peter. Kom så, Peter. Så er det nu. Så bliver det en vej, jeg skal. Så. Julia. Kom så, rundt. Kom så! Kom så! Yes! Fedt. Fedt, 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 Maria. Må vi høre? Ja, Maria, kan du bare lige en runde mere varm i vejret. Her er det nye Danmarksmester. Yes! Hvor er det sejt. Alt hvad man kan. Guld til Maria Skov, sølv til Helene Skarbiler og bronze til Anne-Christine Ries-Olsen. Super sport, super underholdning og flot banebygning her, der gør, at mesterskabet er afgjort.
nogle velredende, dygtige, 3-håndede rytter. Vi er klar. Det var gennem så en halv time tid med den